Pus og vulkanen. Trollepus lå og sov i bunden af en kajak oppe i Grønland. Han drømte, at Steffen Stork stod ved siden af ham og stak ham med sit spidse næb. Giv mig mine 15 frøer. Giv mig mine 15 frøer, blev han ved med at sige. Lad være med det hakkeri, mumlede Pus. Vågn nu op, ellers finder manden dig, sagde en stemme lige ind i øret på ham. Men det var ikke Steffen Storks stemme. Pus slog øjnene op og så Lille Sol sidde på kanten af kajakken. Lille Sol var en havterne. Skynd dig, du har tabt den hvide pind ud af munden, mens du sov, og nu kommer manden efter kajakken, for den store båd er på vej hjem. Pus skyndte sig at stikke en lille hvid pind i munden, og straks var han usynlig. Han nåede lige at krybe ud af kajakken, inden grønlændermanden løftede den ned fra de pæle, den var lagt op på. Alle mennesker fra bopladsen kom løbende ned til stranden. De råbte og lå, og hundene bjeffede og gøede, så man ikke kunne høre ørenlyd. Ude på havet kom en stor fiskerbåd sejlende. Den havde været borte så længe, at de alle havde troet, at den var forlist. Derfor var de så glade for at se den igen. Trollepus sad oppe på pælen og så på det hele. Her var rart i Grønland, men alligevel længtes han efter skoven derhjemme ved den gamle Troldhøj, hvor han boede sammen med sin far og mor og Pus i Troldunge. Han var lige ved at tage sin stav for at ønske sig hjem, men så kom han til at tænke på sin drøm. Han havde lovet Steffen Stork at finde en fugl, der slet ikke kunne flyve, men levede næsten som en fisk. Hvis han ikke kunne skaffe den fugl, skulle Steffen Stork have 15 frøer. Sådan lød deres væddemål. Nu kom Lille Sol flyvende og satte sig ved siden af Pus. Han sagde, det er rart at se, hvor glade de alle sammen er, fordi den store båd er kommet tilbage, men jeg længes også efter at komme hjem. Hvornår kan vi tage afsted efter fiskefuglen? Det kan vi godt allerede i dag, for jeg bryder mig slet ikke om at være her. Alle mine venner har koner og børn, og de har så travlt med at skaffe mad til dem. Jeg kom jo for sent til at få mig en kone, fordi jeg brækkede den ene vinge, så for min skyld kan vi godt tage afsted. Jeg kan ønske os derned på et øjeblik, sagde Pus glad. Nej, det går ikke. Du må ikke ønske os til Sydpolen. Der er alt for koldt nede nu, men vi plejer også at standse på vejen. Der er et sted nede ved Afrika, hvor der ligger nogle dejlige små øer. Afrika kender jeg, sagde Pus, at der har jeg været, og der er i hvert fald varmt nok. Det ved jeg. Jeg var nær blevet stegt, da jeg engang fløj ind over det store land, men ude på øerne er der rart, sagde Lille Sol. Kom så her, og lad mig få ordentligt fat i dig, for nu starter vi. Pus trykkede Lille Sol godt fast under armen, svingede sin ønskestav, og hyt, for de afsted gennem luften, bort fra Grønlands sne og fjelde, ud over havet, hav og hav og hav igen. Det blev varmere og varmere, og pludselig sad de på toppen af en ø, midt i det blå hav. Rundt omkring, til alle sider, kunne de se andre øer, men de lå langt borte. Puha, sagde Pus, her er vel nok varmt, når man er vant til at have et isbjerg at køle sig på. Bum, bummelum, bum, rumlede det i bjerget, og der stod en sky af støv og røg og aske til værs, ikke ret langt borte. Pus blev så forskrækket, at han gav et hop op i luften og trillede et stykke ned ad bjerget. Lille Sol blev ganske rolig siddende på sin sten. Pus sagde, hvad var dog det? Jeg synes, det rumler nede i maven på jorden. Det skal du ikke bryde dig om. Sådan gør det så tit. Det er bare en vulkan. En vulkan, sagde Pus. Føj, hvor den lugter. Akkurat som når mors gryder koger over, så vandet løber ned i ilden. Kom med ned til havet. Der er meget kønnere end her, sagde Lille Sol. Nej, jeg vil først se det hul, som røgen kom op af, sagde Pus. Det kan du nemt finde, for det ryger lidt hele tiden, men pas på, at du ikke drætter ned, for så får du det varmere end inde midt i Afrika. Jeg skal nok passe på, sagde Pus og løb hen til kanten af hullet, men det skulle han ikke have gjort.
for i det samme sagde det igen. Bum, bummelum, bum, bum, og en ny røgsky blev pustet til værs. Pus ønskede sig væk i en fart, men han var alligevel kulsort i ansigtet, da han kom hen til Lille Sol. Haha, vær forsigtig med den slags, lå Lille Sol. Jeg kan ikke lide vulkaner, sagde Pus og gned støv og aske ud af øjnene. Nej, følg du heller med ned til vandet, så kan du blive skyllet ren. Lille Sol satte sig på hans skulder, og Pus svingede sin stav. Straks var de nede ved vandet. Det var dejligt klart og varmt. Pus vaskede alt det sorte vulkanstøv af. Så lagde han sig på en sten for at blive tør igen. Jeg er sulten, sagde Lille Sol. Jeg må have fanget nogle fisk. Jeg er også sulten, men jeg har ikke lyst til fisk. Vi kan mødes her senere. Næste kapitel hedder De små sangere. Pus løb hen over den flade strand og kryb op over nogle lave klipper. På toppen af klipperne voksede tætte buske med stive torne og tørre blade. Pus stod stille og lyttede. Aldrig havde han hørt så smuk en fuglesang. De synger næsten bedre end vore fugle hjemme i skoven, tænkte han. Hvad mon det er for en slags? Han stak den hvide pind i munden for at blive usynlig og listede helt hen til buskene. Der var en mængde fugle, der smuttede ud og ind mellem grenene og sang, så luften var helt fuld af de dejligste triller. Det var nogle små fugle, på størrelse med spurvene derhjemme. De var ikke særlig kønne, grå med lidt gul på brystet. Der sad en af dem på en gren lige foran Pus. Den sad med lukkede øjne og med næbet lige i vejret og sang uden at tænke på andet end at synge. Pus tog den hvide pind ud af munden, men fuglen så ham slet ikke. Den bare sang. Pus kunne have fanget den så let som ingenting, men han ville ikke gøre den forskrækket. Han stod ganske stille og ventede, for den måtte da holde op en gang, tænkte han. Det varede længe, men det var Pus ikke ked af, for det lød så kønt. Det fik ham til at tænke på sin skov derhjemme, og han kom til at længes, så han fik tårer i øjnene. Pludselig standsede fuglen sin sang. Den åbnede øjnene og stirrede lige på Pus. Men Pus stod ganske stille. Du synger pænt, sagde han. Nej, bliv bare siddende. Jeg tror aldrig, at jeg har hørt nogen synge så kønt. Undtagen måske lige nattergalen. Hvem er du? Spurgte fuglen og vippede uroligt med vingerne. Jeg hedder Trollepus. Jeg bor i en stor skov langt herfra, og min skov er meget kønnere end de tørre buske her. Men hvad hedder du, og hvad er du for en fugl? Jeg hedder Trilit, og jeg er en kanariefugl. Men hvad vil du dog her? Det er en lang historie, og så fortalte Pus, hvor han kom fra, og hvor han skulle hen. Det lyder spændende. Jeg har aldrig været andre steder end her. Jeg har ikke engang været over på en af de andre øer, for jeg kan ikke lide vand. Men jeg er godt tilfreds. Bare jeg får lov til at synge. Kanariefugl, sagde du. Det kan jeg ikke forstå, for jeg har engang set en kanariefugl hjemme i landsbyen. Den var helt gul. Den sang omtrent som du, selvom den sad i et lille bur inde i en stue. Det er en af mine fætre, du har set. Han regnes for at være finere end jeg, men jeg vil nu hellere være grå og sidde på en gren her i solen og synge, end at være flot gul og sidde i en mørk stue. Hils ham fra mig og fra de kanariske øer. Sådan hedder øerne her. De er opkaldt efter mig, eller også er jeg opkaldt efter dem. Det ved jeg ikke rigtigt. I er mange, sagde Pus. Der lød sang fra alle sider. Vi er mange, sagde Trilit stolt, og nu skal du bare høre, når vi alle tager fat. Den satte sig godt til rette på grenen, pustede sig op og sang 3 klare toner. Så ventede den et øjeblik og begyndte så at synge. I det samme faldt alle de andre fugle i til et kor,
der fyldte luften med den fineste sang, Pus nogensinde havde hørt. Han sad betaget og lyttede og glemte helt, at han var sulten, men det huskede han igen, da Trillit endelig stansede. Tak for sangen. Aldrig har jeg hørt noget så smukt, sagde Pus. Men kan du nu sige mig, hvor jeg kan få noget at spise? Lige på den anden side af buskene her, sagde Trillit. Kan du lide bananer? Det ved jeg ikke, men jeg kan da prøve, sagde Pus. Det er nogle frugter, der hænger i en stor klump. De fleste er grønne, men du skal finde en af de gule, for de smager bedst. Tak for det. Pus svingede sin stav og ønskede sig over på den anden side af buskene, for de var så tætte, at han ikke kunne krybe igennem. Her var en mark med nogle sære træer, der var plantet i rækker. De havde meget brede blade, og i toppen af dem hang store klumper af grønne frugter, som Trillit havde sagt. Pus løb ned langs rækkerne, men der var ingen gule frugter at se. Pus prøvede at bide i en af de grønne, men den var så sej, at han ikke kunne bide igennem den. Pludselig hørte Pus stemmer. I en fart fik han den hvide pind i munden og løb hen til udkanten af bananskoven for at se, hvad der skete. Næste kapitel hedder Gato, den kloge kat. På en åben plads lå et lille hus. Det havde et fladt tag, der ragede så langt ud til siderne, at der var skygge under det hele vejen rundt. Der var ikke ret mange vinduer i huset. Foran løb 5 småbørn og legede. De havde næsten ingen tøj på, og den smule de havde, var laset og pjaltet. Der sad en kone inde i skyggen. Hun syede på noget meget fint hvidt tøj. Nej, hvor hendes fingre gik, men hun så slet ikke glad ud. Ved siden af hende stod der en mand. Han havde kun et par pjaltede bukser på og en stor, bredskygget hat. Pus listede derhen for at høre, hvad de talte om, for trolde forstår alle sprog og taler alle sprog. Når jeg er færdig med det her, får jeg 50 pesetas, sagde konen. Men hvad hjælper det, sagde manden. I eftermiddag kommer Don Carlos efter de 800 pesetas, vi skylder ham, og jeg har kun 60. Han siger, at vi skal flytte, hvis han ikke får det hele. Hvor skal vi så gå hen med alle børnene, spurgte konen. Det ved jeg ikke. Kan du ikke låne pengene et sted, tror du? Hvor? Sagde manden. Alle folk ved, hvor fattige vi er, og jeg tror heller ikke, at de tør hjælpe os for Don Carlos. Han vil hellere have huset og jorden end pengene. Om 14 dage kan vi sælge bananerne, sagde konen. Ja, men så er det for sent. Det er i dag, vi skal betale. Pus lyttede ivrigt efter alt, hvad de sagde, men han fik også tid til at se, at der hang et bund gule bananer på et søm ved siden af døren. Han snuppede en banan og ønskede sig op på taget, hvor de ikke kunne se ham nedefra. Føj! Den var lige så sej og væmmelig som den grønne. Du skal tage skallen af først, dit lille fæ, sagde en doven stemme lige i nærheden. Pus snurrede rundt. Der lå en stor, hvid kat lige bag ham. Tak for det, sagde Pus og tog sin kniv frem. Du behøver ikke kniv. Du skal bare trække fra den spidse ende, sagde katten. Ikke fordi jeg selv bryder mig om bananer, men sådan gør menneskene. Pus fik den gule skal trukket af. Det gik nemt. Så tog han forsigtigt et bid af det hvide, der var indvendigt. Det smagte jo godt. Tak igen. Jeg hedder Trollepus, og jeg hedder Gato. Det er mig, der holder mus og rotter væk fra huset her for mit herskab. Så længe det varer, for nu bliver vi nok smidt ud, fordi vi ingen penge har. Ja, det hørte jeg, de snakkede om. Det er synd. De ser så rare ud. Vist er det synd. Don Carlos, det bæst, har lånt dem penge, og nu vil han have dem igen. Ellers tager han huset, lige inden de kan høste bananerne.
hvis jeg havde ham her, og hvis han ikke var så stor, så kan du tro, jeg skulle krasse ham. Har han da lov til det, spurgte Pus. Loven siger, at han har lov. Det hørte jeg manden sige til konen i går. Men jeg siger, at det både er synd og snyderi. Bare jeg kunne hjælpe dem, men jeg har ingen penge, sagde Pus. Don Carlos har penge nok, og der kommer han kørende sammen med 2 soldater. De skal nok jage familien ud af huset, når de nu ikke kan betale. Hvor gemmer Don Carlos sine penge, spurgte Pus. Han har dem indvendigt i en jakkelomme, i noget, der hedder en tegnebog. Masser af grønne og blå sedler. Jeg har set dem. Dem kan jeg sagtens få fat i, mente Pus. Nej, det går ikke, sagde den kloge Gato. Hvis hans penge forsvinder, så tror de bare, at det er manden, der har stjålet dem. Pus sad lidt og tænkte sig om. Så sagde han, bliv her. Jeg skal lige ned og tale med Trillit. Han kan måske hjælpe os. Pus svingede sin stav og ønskede sig ned til buskene, hvor Trillit stadig sad. Nå, der er du igen. Fandt du så en gul banan, spurgte Trillit. Ja, tak for hjælpen, den smagte godt, men vil du hjælpe mig en gang endnu? Skal vi synge for dig igen? Så er vi altid parat, sagde Trillit. Den begyndte straks at puste sig op. Nej, det har vi ikke tid til. Nu skal du høre. Pus fortalte om Don Carlos og om, hvad han selv havde fundet på for at hjælpe den fattige familie. Trillit slog en lang trille af bar fornøjelse. Det skal vi nok ordne. Men hvad med katten? Den er lige så slem som Don Carlos. Den ligger altid på lur efter os. Jeg lover dig, at Gato ikke skal røre en eneste af jer, sagde Pus. Vi kommer, sang Trillit. Pus ønskede sig tilbage til taget, hvor Gato stadig sad. Hvor katten blev du af? Spurgte den. Og hvad er du i grunden for en mærkelig fyr? Jeg hedder Trollepus, men hvordan går det her? Som du ser og hører, sagde katten. Pus stak den hvide pind i munden og krøb helt hen til kanten af taget. Hvor er du nu? hvæsede katten. Her, lå Pus. Du kan bare ikke se mig. Au, du træder mig i nakken. Gato gjorde et komisk hop til siden. Du er ikke helt almindelig, sagde Gato. Men nu begynder jeg at tro på, at du kan hjælpe. Næste kapitel. Da pengene fik vinger. Uden for huset holdt en vogn med 2 heste for. De lignede i hvert fald heste, men de havde meget lange ører. Gato sagde, at det var muldyr. Der sad 2 soldater i vognen, og lige ved døren stod en stor, tyk mand og råbte op. Det var nok Don Carlos. Manden i huset stod med hatten i hånden og så meget ulykkelig ud, og alle børnene gemte sig bag ved deres mors skørter. Manden blev ved med at tikke og bede Don Carlos, om han ikke nok ville vente med pengene bare i 14 dage. Men Don Carlos rystede på hovedet og kaldte på de 2 soldater. Marchados, skreg han. Det betyder forsvind. Soldaterne begyndte straks at kaste gryder og stole og borde ud af huset. Konen og alle børnene græd, og manden så ud, som om han havde lyst til at fare i hovedet på Don Carlos. Trollepus hoppede forsigtigt ned på skulderen af den tykke mand og stak hånden ind under hans jakke. Nej, der var den ikke. Men i den anden side sad en tyk tegnebog. Den snappede han, og væk var han igen. Don Carlos havde mærket, at noget rørte ved ham, og nu følte han på sin lomme. Først udvendigt, og så indvendigt. Min tegnebog er væk! Min tegnebog er stjålet! Grib ham! Skreg han og pegede på manden, der stod i nærheden. Soldaterne greb fat i den stakkels mand, men oppe på taget havde Pus fået lukket tegnebogen op, og nu kastede han en hel håndfuld sedler op i luften, så de flagrede til alle sider, men inden de nåede jorden, blev luften fuld af grå kanariefugle, der greb hver sin seddel og fløj væk med, hen til de nærmeste træer eller op på kanten af taget.
En ny håndfuld sedler blev kastet ud, men der var stadig fugle nok, der sloges om at få fat i den. Soldaterne glemte helt at holde på manden. De kiggede forbløffet op efter fuglene, men Don Carlos sprang rundt og greb efter sedlene. Mine penge, skreg han. Skaff mig mine penge, stå ikke der og glo. Han hoppede rundt som en stor frø for at gribe pengene, og fuglene fløj frem og tilbage lige over hovedet på ham for at drille. Manden og konen og børnene stirrede med store øjne på det sære syn, men så begyndte en lille pige at le. Og lidt efter lå de alle sammen. Selv de 2 soldater lå, så de var ved at tremle, for det var jo ikke deres penge. Hjælp mig dog! Skyd de fugle, I 2 fæhoveder! Er der ingen, der vil hjælpe mig? Råbte Don Carlos, og nu græd han af raseri. Det vil jeg, råbte Pus oppe fra taget. Han gjorde sin stemme så dyb som muligt, men han beholdt stadig pinden i munden, så ingen kunne se ham. De blev alle helt stille og så op mod taget, men de kunne kun se en stor hvid kat, der sad ganske roligt og kiggede vigtigt ned på dem. Du skal få dem alle igen, hvis manden bliver fri for at betale det, han skylder. Helt fri. Ja, bare jeg får dem, råbte Don Carlos. Lad ham skrive det op og skrive under på det, ellers glemmer han det, miavede katten og så meget klog ud. Skriv det op med det samme og skriv under, råbte Troldepus, selvom han ikke anede, hvad det vil sige at skrive op og under. Don Carlos fandt et stykke papir frem. Soldaterne havde smidt et bord ud. Det rejste Don Carlos op og begyndte at skrive. I må hellere skrive under som vidner, sagde manden i huset. Han var begyndt at se glad ud, selvom han ikke forstod et muk af det hele. Soldaterne skrev under, og manden fik papiret. Og så vil du gerne give hver af børnene en seddel, fordi du har fået den til at græde, ikke sandt, sagde Pus. Ja, råbte Don Carlos. Bare jeg så får resten. Troldepus sagde noget til Trillit, og straks fløj 5 af de fugle, der bar de største sedler hen til børnene, og lod pengene flagre ned til dem. Don Carlos var lige ved at springe hen efter dem, men han turde ikke. Han var bange for den mærkelige stemme, der kunne få fuglene til at gøre, som den ville. Giv ham dem så, sagde Pus, og alle fuglene fløj hen over Don Carlos og lod pengene flagre ned. Don Carlos krøb rundt på knæene og ragede til sig og fyldte i lommerne. Soldaterne ville hjælpe, men han gjorde dem væk. Så begyndte de at bære tingene ind i huset igen, og da de var færdige med det, havde Don Carlos også fået de sidste penge skrabet sammen. Op i vognen med jer, og lad os komme afsted, hvæsede Don Carlos. Han var blå og rød i hovedet af anstrengelse. Troldepus kastede den tomme tegnebog efter ham og råbte, pas på! Hvis du ikke opfører dig ordentligt, kommer mine fugle og henter dine penge igen. Don Carlos piskede på muldyrene for at komme væk fra det uhyggelige hus. Fuglene fulgte med et stykke vej. De fløj som en tæt sky over vognen. Don Carlos dukkede sig og turde ikke engang slå efter dem med pisken. Så vendte de tilbage og satte sig rundt i træerne og sang. Katten sad op på taget og så ud, som om det var den, der havde ordnet det hele. Manden og konen stod med hinanden i hånden og var glade. De forstod slet ikke, hvordan det hele var gået til, men de vidste blot, at de var blevet reddet fra en stor ulykke. Det varede ikke længe før hele øen kendte historien om, hvordan en kat og en flok kanariefugle havde hjulpet en fattig mand, som Don Carlos ville jage fra hus og hjem, og den glemte de aldrig. Der må nu have været trolleri med i spillet, sagde folk, og det havde de jo ret i. Næste kapitel hedder Stormfugl viser vej. Pus sagde farvel til Trillit og Gato og ønskede sig ned til stranden. Han havde taget nogle bananer med, for at lille Sol kunne smage, men havternen var der ikke,
og inden Pus tænkte over det, havde han spist alle bananerne. Det er en rar ø, sagde Pus ved sig selv. Det eneste, jeg ikke kan lide, er vulkanen, og så Don Carlos. De ligner hinanden lidt, lå han. I det samme kom Lille Sol flyvende sammen med en anden hvid fugl, der var lidt større end den selv. Nå, du er kommet tilbage, sagde Lille Sol, da de to havfugle havde sat sig på stranden. Den fremmede fugl et godt stykke borte. Den havde et mærkeligt næb med sære plader på siden. Det er en stormfugl. Vi dykkede efter den samme stime fisk, men der var nok til os begge to, så der var ikke noget at komme op og slås om, sagde Lille Sol. Pus hilste pænt på Stormfugl, som rykkede nærmere. Jeg har fortalt Stormfugl, hvad det er, vi leder efter, og han siger, at vi behøver ikke at tage helt ned til Sydpolen for at finde fiskefuglen, forklarede Lille Sol. Det var rart, sagde Pus. Så kender du den altså, kan jeg forstå. Selvfølgelig kender jeg den, men jeg kalder den nu en pingvin, sagde Stormfugl. Den talte med en underlig hæs stemme, som om den var forkølet. Pingvin, det er da et sjovt navn. Det er også en sjov størrelse. Flyve kan den jo ikke, men du skal bare se den dykke. Det er noget, den forstår sig på. Ja, og Stormfugl siger, at vi kan finde den nede ved spidsen af Afrika, og der er slet ikke koldt, sagde Lille Sol. Det var dejligt, sagde Pus. Nu ved vi både, hvor den bor, og hvad den hedder. Det var pingvin, du sagde. Stormfuglen nikkede. Tak for hjælpen. Det er en skam, at jeg spiste alle bananerne, ellers kunne jeg have fået en bid med. Det skal du ikke være ked af. Vi er helst fri, for vi kan ikke fordrage bananer. Skal vi hente din pingvin med det samme? Ja, lige med det samme bliver det jo ikke, for der er jo et godt stykke vej derned, og din ven ser ikke ud til hverken at kunne flyve eller svømme, sagde Stormfugl. Haha, lå Lille Sol, du skal ikke altid regne med, hvordan folk ser ud. Den lille stav, han har der i lommen, er meget bedre til at flyve med end dine lange vinger. Stormfugl svarede ikke. Den så meget fornærmet ud. Her kom den og ville hjælpe dem, og så gjorde de nar bagefter. Du ser ikke ud, som du tror på det, lå Lille Sol. Stormfugl så endnu mere fornærmet ud. Ja, men vi kan jo prøve. Når jeg tæller til 3, flyver I om kap op til toppen af vulkanen, og hvis Pus kommer først, skal du æde 3 bananer. Pjat, sagde Stormfugl. Nå, du tør ikke, drillede Lille Sol. Selvfølgelig tør jeg, men hvad får jeg, når jeg kommer først? De 20 første fisk, jeg fanger, sagde Lille Sol. Lad gå. Tæl så. Lille Sol talte. 1, 2, 3, og Stormfugl susede afsted. Lille Sol satte sig på skulderen af Pus, han svingede sin stav, og vips sad de på toppen af vulkanen. Pus lagde sig mageligt på ryggen, og Lille Sol satte sig til rette på hans mave. De lå begge, som om de sov, da Stormfugl kom susende. Nå, endelig, sagde Lille Sol. Det var du længe om. Vi var lige ved at falde i søvn. Trollepus gabede, og Stormfugl gabede også, men det var af forbavselse. Nu skal jeg hente dine bananer, lå Pus. Bum, bummelum, bum, buldrede vulkanen. Føj, lad os komme væk, inden alt det sorte stads drysser ned. Vi mødes ved stranden. Pus ønskede sig ned til huset og tog 3 bananer. Familien sad omkring bordet og spiste. De lå og snakkede, og katten Gato sad nok så fornøjet og drak gedemælk af en skål. Jeg ville ønske, at alle kanariefugle også kunne være med til dette lille gilde her, lå konen glad. Det har du ret i. Husk, børn,
at hvis I nogensinde kaster en sten efter en kanariefugl, eller ødelægger en rede, så får I med mig at bestille, sagde manden. Det var da godt, at Lille Sol fik mig med her til øen, ellers havde jeg aldrig fået set Don Carlos hoppe rundt efter de sedler, tænkte Pus, og så ønskede han sig ned til stranden, hvor de 2 fugle sad og ventede. Vær så god, Stormfugl, nu skal jeg skrælle den første for dig. Du skal slippe for skallen. Stormfugl tog bananen i næbet. Bare jeg ikke bliver syg, men ned kom den. Må jeg døbe den næste i havvand, ellers får jeg kvalme, bad den. Det fik den lov til, og banan nummer 2 gled også ned, selvom det kneb. Den 3. skal du slippe for, den spiser jeg selv, sagde Pus. Tak, sagde Stormfugl. Den stod og skyllede næbet i saltvand. Kom så begge 2, sagde Pus. Han tog en fugl under hver arm og svingede staven med fingerspidserne. Afsted gik det. Jeg kan ikke tåle den fart. Det er de dumme bananer, skreg Stormfugl, og så blev den virkelig luftsyg for første gang i sit liv. Pus finder fiskefuglen, hedder næste kapitel. Straks efter var de nede ved Afrikas sydspids. De sad på et højt bjerg, der var helt fladt på toppen. Tror du, der er løver her i nærheden, spurgte Pus. Jeg ved ikke, hvad løver er for noget, svarede Stormfugl. Og sådan nogen har jeg heller ikke lovet dig. Jeg troede, det var pingviner, du ville se. Og dem er der nok af nede ved stranden. Lad os endelig komme hen til den med det samme. Så skal vi ned til den klippe der, sagde Stormfugl og pegede med den ene vinge. Afsted, sagde Pus, og straks var de der. Nedenfor var der en lille bugt med sandstrand og med klipper hele vejen rundt. Vær så god, der har du den, sagde Stormfugl, og nu vil jeg ud og have mig en ordentlig portion fisk efter den lufttur. Og efter den banankur, lå Pus. Tak for hjælpen. Selv tak, skreg Stormfugl og svingede sig en omgang ud over vandet. Nede på sandet stod en mængde fugle i lange rækker. De var sorte på ryggen og hvide på brystet, og de havde en hvid ring omkring øjnene. Står de på benene, eller sidder de på halen? Spurgte Pus. Begge dele. De både sidder på halen og står på benene, svarede Lille Sol. Deres ben sidder helt bagude. Jeg må derned, sagde Pus. Han stak den hvide pind i munden og ønskede sig ned på sandet. Nej, hvor så de morsomme ud nærved. Akkurat som små mænd, der stod og baskede med nogle sære, korte arme og snakkede i munden på hinanden. Og det var da nogle mærkelige fjer, næsten lige så korte og tætte som hårene på odderræs derhjemme i mosen. Pus kunne ikke lade være med at stryge hånden hen over ryggen på en af pingvinerne. Den skrålede forskrækket op og skældte ud på de 2 nærmeste, fordi den troede, at de havde skubbet. De 2 skrålede også op og skældte ud, og lidt efter skreg de alle sammen i munden på hinanden, selvom de ikke anede, hvad de skreg for. Ude fra vandet kom den ene pingvin efter den anden svømmende i fuld fart og lod bølgerne skylle sig op på sandet. Så rejste de sig og spadserede op til de andre for at få at vide, hvad der var i vejen. Men det var der ingen, der vidste, og lidt efter snakkede de roligt og fredeligt sammen igen. De opfører sig akkurat som de røde egern hjemme i skoven, men de ligner dem ikke ret meget, tænkte Pus. Han tog den hvide pind ud af munden, så pingvinerne kunne se ham. De begyndte straks at række hals og kigge på ham og skubbe til hinanden, men de så slet ikke ud til at blive forskrækkede. Hvad er det for en sær fyr? Hvor kom han mon fra? Så du ham komme? Hvad tror du, han vil her? Sagde de til hinanden og plirrede med øjnene og baskede med armene. Jeg vil se lidt nærmere på ham, sagde en af de ældste pingviner. Den trådte ud af rækken og gik hen og stillede sig lige foran Pus. Den lagde hovedet på skrå til den ene side
og bagefter til den anden side, for rigtigt at finde ud af ham. Så sagde den høfligt: Goddag, jeg hedder Ping, men hvem er du? Jeg er Trollepus, og jeg har rejst lige fra den ene ende af jorden til den anden, for at komme til at hilse på jer. Det var pænt af dig. Jeg vidste ikke, at vi var så berømte, sagde Ping, og knejsede lidt med nakken. Jeg ved ikke, hvor langt der er til den anden ende af jorden, for der er fisk nok her i bugten, og hvorfor skulle vi så tage andre steder hen? Nej, såmænd, sagde Pus. Du har jo heller ingen vinger. Hvad har jeg ikke? Sagde Ping fornærmet og viftede med de korte arme. Her ser du mine vinger. Vi kalder dem ganske vist luffer, og de kan ikke bruges i luften, men i vandet er de gode, og det er jo der, vi skal finde føden. Jeg troede, I boede helt nede ved Sydpolen. Det gør de fleste af vores familie. De elsker sne og kulde, men vi brillepingviner vil hellere have det lidt varmere, og derfor bor vi her. Men hvor bor du? I en skov langt herfra. En skov. Det ord kender jeg ikke, sagde Ping. En skov, det vil sige en hel masse træer, forklarede Pus. Træer? Det ved jeg ikke, hvad er. Et træ er noget med en høj stamme med mange grene og en mængde blade. Jeg kender hverken stammer eller grene eller blade, sagde Ping. Pus lo. Det er svært at fortælle dig om skoven, når du slet ikke ved, hvad ordene betyder. Men der er dejligt, kan du tro. Har du ikke lyst til at se min skov? Ping tænkte sig lidt om, men rystede så på hovedet. Det er jeg vist for gammel til. Jeg er godt tilfreds med klipper og sand og vand og en hel mængde fisk. Jeg vil gerne se alt det, du taler om, sagde en ung pingvin. Jeg er så ked af, at jeg ikke har vinger, så jeg rigtig kan komme rundt og se mig om i verden. Du bliver nok klogere, min søn, sagde den gamle pingvin. Jeg kan let tage dig med hjem til min skov, og du kan komme tilbage, så snart du ønsker det. Hvad hedder du? Han er min søn. Han hedder Pingli, sagde Ping. Tag du ham bare med dig. Han skal nok snart få lært, at der er bedst herhjemme. Nu begyndte alle pingvinerne at snakke i munden på hinanden. Halvdelen af dem syntes, at det var spændende, at Pingli skulle ud at rejse, men den anden halvdel kunne ikke vide det. En ordentlig pingvin bliver hjemme, hvor den hører til, sagde de. De skreg så højt, at Pus slet ikke kunne tale med Pingli, selvom de råbte lige ind i ørerne på hinanden. Så tog Pus fat i begge Pinglis luffer og ønskede sig op på toppen af klippen. De kunne stadig høre pingvinerne, for nu skreg de endnu mere af forbavselse over at se Pingli sidde på klippen. For aldrig før havde nogen pingvin været så højt oppe. Jeg bliver svimmel, skreg Pingli og holdt begge lufferne for øjnene. Det vender du da snart til, Lopus. Kig bare derned, jeg skal nok holde på dig. Pingli lettede en smule på den ene luffe og lidt efter på den anden, og til sidst tog den lufferne helt væk. Nej, hvor ser de morsomme ud, og så små de er, sagde Pingli og vinkede til sin familie, der havde samlet sig i en tæt flok lige neden for klippen. Har du stadigvæk lyst til at komme med mig, spurgte Pus. Ja, hvis det er lige så let som at komme herop, så vil jeg gerne, men hold nu godt fast på mig. Det skal jeg nok. Om et øjeblik er vi i min skov. Han svingede sin stav og ønskede sig hjem. De susede gennem luften over land og hav. Lille sol og stormfugl forsøgte at følge dem på vej et øjeblik, men så forsvandt de. Og så var Pus og Pingli hjemme ved den gamle troldhøj. Næste kapitel. Steffen Stork må give sig. Troldefar stod på toppen af højen med sin lange troldekikkert. Rødtop, det røde egern, sad på en gren lige over hans hoved. Nå, det var godt, du kunne komme hjem. Nu har jeg gået her og holdt øje med dig i flere dage. Du føjter for meget rundt, brummede troldefar. Det skulle lyde, som om han var vred, men man kunne godt se, at han var glad for at have Pus hjemme igen.
Rødtop var sprunget lige ned på skulderen af Pus for at byde ham velkommen, men det blev Pingli meget forskrækket over og hakkede Rødtop i siden med sit stærke næb. Au, skreg Rødtop. Hvad er det for en ej fyr, du slæber med hjem? Det er den fugl, som Steffen Stork ikke ville tro kunne findes. Du kan nok huske, at Søren Sæl og jeg vædede med ham. Sørg for, at Steffen kommer herhen i en fart. Du kan lade Krikar eller Skrat flyve ud efter ham. Det skal jeg gøre, gnækkede Rødtop ivrigt. Han var altid glad, når der skete noget nyt i skoven. I det samme kom Troldemor farende ud af højen med Pussy Troldunge i hælene. Jeg synes nok, jeg hørte din stemme, sagde Troldemor og slog begge armene om Pus. Velkommen hjem. Pussy Troldunge dansede rundt for at komme til at sige goddag, og stakkels Pingli var nær blevet kvalt mellem Troldemor og Pus. Den kunne ikke engang komme til at hakke med næbet. Endelig slap Troldemor ham. Så var det Pussys tur, men nu syntes Pingli, at det kunne være nok. Så den krøb op på Pusses skulder og støttede sig til hans hoved med den ene luffe. Puha, læsede den. Hvordan er det, man bliver behandlet her? Hvis I maser mig en gang til, så stikker jeg hjem igen. Det må du undskylde, lå Pus. Det er blot fordi, de er så glade for, at vi er kommet. Og her ser du altså min skov. Det er træerne, der står hele vejen rundt, og alt det grønne på jorden er græs og blomster. Vi bor inde i den høj der. Det ser meget sært ud alt sammen, men det vender jeg mig vel til. Er der ikke noget vand i nærheden? Jeg trænger til en rigtig dukkert. Jo, vi har en bæk et lille stykke herfra, og selvom den ikke er ret stor, så kan du da i hvert fald blive våd. Men nu kommer alle mine venner. Du må hellere vente lidt med dukkerten. Gem dig inde mellem de grønne blade der, og lig stille, til jeg kalder på dig, bad Pus. Det skal jeg nok. Jeg trænger til at have det lidt fredeligt, sagde Pingli, og så spacerede den ind mellem de grønne blade og lagde sig ned. Pussy gik bagefter for rigtig at se på den, men Pus sagde, at hun skulle gå væk fra den, ellers opdagede de andre den for tidligt. Man kunne tydeligt høre, at Rødtop havde haft travlt, for alle Pusses venner var på vej hen mod højen. Morten Har var den første, der kom springende. Lige i hælene på ham kom råbukken Krumtak med hele sin flok, og Mikkel Rev med sin kone. Peter Pindsvin kom stilfærdigt trissende fra den anden side, og oppe i træerne satte fugle på hver eneste gren. Krikra, kravernes anfører, fløj ned og satte sig ved siden af Pus. 10 af mine hurtigste kraver er ude for at lede efter Steffen Stork, så han kommer nok snart, sagde Krikra. Velkommen hjem. Ja, velkommen hjem, lød det fra alle sider. Pus kunne se Pinglis sorte hoved med de hvide briller kigge nysgerrig frem, men dyrene opdagede den ikke. Så susede det i luften, og Steffen Stork og de 10 kraver sammen med en flok måger og terner slog sig ned på pladsen lige foran Pus. Steffen Stork lagde først sine vinger fint i orden. Så gik han frem mod Troldepus og hilste ved at bøje den lange hals. Nå, du er kommet hjem igen, sagde han, og så sig om til alle sider. Ja, nu har du vel opgivet at gå på jagt efter den tossede fiskefugl, så jeg regner med at få de 15 frøer i dag. Gør du det, lå Pus. Men det er jo ikke altid, man regner rigtigt. Kom frem, Pingli, og hils på Steffen Stork. Pingli rejste sig og spacerede fornemt hen over pladsen. Alle dyrene strakte hals, og alle fuglene holdt hovederne på skrå for bedre at se. Pingli stansede lige foran Steffen og bøjede hovedet 3 gange, mens den baskede med lufferne. Steffen Stork strakte sin lange hals hen over den for at se den fra alle sider. Er du en fiskefugl? Spurgte han. En fugl er jeg, og fiske kan jeg. Og så er jeg vel en fiskefugl, som du siger, svarede Pingli høfligt. Og du kan flyve?
Kun under vandet, lå Pingli. Lad os gå ned til åen, så Pingli kan vise os, hvordan han fisker, sagde Pus. De sprang alle sammen afsted, men de måtte snart standse og vente, for Pingli kunne ikke løbe ret hurtigt, selvom den længtes efter vandet. Selv Peter Pindsvin kunne meget let følge med, og Steffen Stork behøvede kun at tage et skridt, hver gang Pingli tog 10. Men da de kom ned til bækken, blev det anderledes. Har I ikke mere vand end det der? Spurgte Pingli. Jo vist har vi så. Når du svømmer ned ad bækken, kommer du til åen, og hvis du svømmer videre ned ad den, når du ud til det åbne hav. Men så langt bryder mine venner sig ikke om at komme, så vi nøjes med åen. Javel, sagde Pingli. Den gled ud i vandet og svømmede ned ad bækken så hurtigt, at Morten Hare havde nok at gøre med at følge med. Peter Pindsvin kom langt bagefter, men Pus tog Peter under den ene arm og Pussi under den anden og ønskede sig ned til åen. Peter havde lagt piggene helt ned, så Pus stak sig slet ikke. Steffen Stork var nødt til at flyve over træerne, for ellers ville hans lange vinger støde mod grenene. Så samledes de alle på det sted, hvor bækken løb ud i åen. Det er noget mærkeligt vand, sagde Pingli. Det er alt for varmt, og så smager det ikke af noget. Hvor langt er du ud til havet? Ikke ret langt, men vis os nu, hvad du kan. Pingli forsvandt under vandet. Kan du se, hvor den bruger vingerne, råbte Pus. Steffen Stork nikkede. Nej, hvor den bliver længe dernede, lige så længe som Søren Sæl. Hvem er det, der snakker om mig? Lød en dyb stemme. Et rundt hoved dukkede op helt inde ved bredden, og det var netop Søren Sæl. Det var godt, du kom, for jeg har hentet vores fiskefugl, sagde Pus. Ja, der var en måge, som fortalte mig noget om det, lå Søren Sæl. Nå, Steffen Stork, vil du så indrømme, at du ikke har vundet dit væddemål? Det bliver jeg vel nødt til, sagde Steffen Stork, da Pingli i det samme dukkede op med 3 fisk i næbet. Nå, sådan ser du ud, sagde Søren Sæl. Du ligner min ven Alkeper, men han har rigtige vinger. Velkommen til. Ja, vi er et par sære fyre. Et dyr, der ikke kan lide at komme i land, og en fugl, der ikke kan lide at komme i luften, men vi klarer os jo meget fint. Tag med mig, så skal jeg vise dig det rigtige vand. Tak for det, sagde Pingli. Jeg kan ikke lide de fisk her. Men hvis du vil hjem til din bugt igen, så kom bare op til højen og kald på mig, sagde Pus. Nu må du selv fange dine frøer, lå Søren Sæl, da han svømmede forbi Steffen. Steffen Stork knejsede fornærmet med nakken, så fløj den afsted ud mod mosen. Søren Sæl og Pingli vendte sig om og vinkede med lufferne, inden de forsvandt ind under broen. Pus tog dyrene med hjem til højen for at fortælle dem om alt, hvad han havde oplevet. Troldemor og Pussi ville også høre med. Troldefar vendte ryggen til, som om han ikke gad være med, for han kunne ikke lide, at Pus så tit stak af fra skoven, men han hørte efter alligevel, og han var en smule stolt over, at Pus klarede sig så godt ude i verden. Næste kapitel hedder Pingli i fare. Da Pus var færdig med at fortælle, sad fuglene og stak næbene sammen. De kunne ikke lide, at Pus syntes bedre om kanariefuglenes sang, og pludselig begyndte de at synge af al livsens kræfter. Droslen sang for, men bogfinken og løvsangeren havde også fine stemmer. Den lille fuglekonge og gærsmutten smuttede rundt og pippede med, så godt de kunne, og gøen slog på stortromme med sit dybe kuk-kuk. Jo, det blev en koncert, som nok var værd at høre på. Pus lå med hovedet på Krumtaps ryg, og Mikkel Rev havde lagt sit hoved på Pusses knæ. Alle dyrene lagde sig rundt omkring, eller sad ganske stille og lyttede.
Pudsig Troldunge var også faldet til ro, men det varede ikke længe, før hun begyndte at stikke agern og bog fast på Peter Pindsvins pigge. Peter Pindsvin mærkede ikke noget, for han var faldet i søvn, så det forstyrrede ikke. Fuglene blev ved med deres sang, og da de endelig holdt op et øjeblik, begyndte nattergalen at synge solo inde fra det tætte slåenkrat på taget af Troldhøjen. Den klukkede og trillede så dejligt, at selv Pudsig Troldunge holdt op med at lege, og så faldt hele koret ind igen. Pus lå ganske stille i lang tid, så rejste han sig og råbte, tak skal I have. Jeg havde helt glemt, hvor kønt det lyder, og I må undskylde mig, at jeg sagde, at kanariefuglene synger kønneren i, for det passer slet ikke. Ja, det tænkte jeg nok, lå Mikkel Ræv. Er det ikke rart at være hjemme igen? Jo, sagde Troldepus. Der var kønt på Grønland, og der var smukt på de små øer, men på en helt anden måde. Det lå de alle og tænkte på lidt, men så råbte Pus, op med dig, Krumtak, for nu vil jeg en tur rundt i min skov. Alle dyrene rejste sig, og Pus sprang op på Krumtaks ryg. Pussy kom straks løbende, og Pus måtte tage hende op til sig. Så gik det afsted gennem skoven. Morten Hare slog koldbøtter af bar fornøjelse, for han elskede at fare afsted. Peter Pindsvin vågnede ved alt det spektakel, men han ville ikke med. Hurtig løb var ikke noget for ham, og han havde jo også nok at gøre med at få alle Pussys agern og bog strøget af piggene ved at knuppe sin ryg mod en lav gren. Da hele flokken var nået hen til lysningen og rigtig havde fået fart på over den åbne skoveng, kom der pludselig en flok måger flyvende hen over dem. Er Troldepus her? Er Troldepus her? Skreg de med deres hæse stemmer. Pus trak Krumtak i den krumme tak og fik ham til at standse så brat, at Pussy røg på hovedet ned i græsset, men der var dejligt blødt, så hun tog ingen skade. Hallo, råbte Pus. Hvad er der nu galt? Mågerne satte sig på engen, men den ene af dem slog sig ned på skulderen af Pus. Det er Søren Sæl, der har sendt os. Han kom svømmende sammen med den mærkelige fugl, som du har hentet et eller andet sted, men så var der en flok mennesker nede ved stranden, og de blev helt tossede, da de fik øje på fuglen. De ville absolut fange den, og Søren Sæl er bange for, at de vil skyde den, hvis de ikke kan få fat på den. Pus havde allerede sin stav fremme. Tak for det, sagde han, og ønskede sig afsted. Straks var han nede ved stranden, hvor en hel mængde mennesker stod og pegede ud over vandet og snakkede i munden på hinanden. Ude på havet sejlede mange både rundt, små både af den slags, som blev trukket frem med 2 stænger, og større både, som sejlede af sig selv med røg og spektakel. Nu får de den da vist, råbte en mand, der stod oppe på en stor sten og havde en kikkert for øjnene. Kan du se den? Råbte folk rundt omkring. Nej, men de er ved at trække et garn ind. Måske får de både den og sælhunden. Men hvor kan den være kommet fra? Råbte folk. I det samme kom der kørende en bil langs stranden. Den standsede neden for stenen, og en mand sprang ud. Jeg har ringet til Zoologisk Have, men de mangler ingen pingviner der, sagde han. De vil slet ikke tro, at det er en pingvin. Det er umuligt, siger de. Men vi skal nok vise dem, at vi ikke er helt tossede. Så tog han en bøsse ud af bilen og løb ned til en båd, der var sejlet ind efter ham. Nu må jeg vist hellere komme derud, tænkte Pus, og ønskede sig ud på den store båd, hvor de var ved at hale et fiskegarn ind. Der var 4 fiskere i båden, og 4 andre mennesker, der hang ud over reglingen og stirrede ned i vandet. Der! Råbte en. Nej, der! Skreg en anden og pegede. Tag den med ro, sagde en gammel fisker. Vi har dem begge 2 i noten, og de skal nok komme med op. Flyt jer lidt, og lad være med at stå i vejen. Pus kunne ikke se hverken Søren eller Pinky. Han sad på taget af styrhuset og kunne ikke bestemme sig til, om han skulle dykke ned til sine 2 venner, eller vente til de blev halet ind med det net, som fiskerne kaldte en not. Nu må de snart dukke op, for de har været nede under vandet længe, sagde fiskerne. Ja, der, skreg folk, og der, langt fra noten.
Inde midt imellem alle bådene dukkede Søren Sæl og Pinglis hoved op lige ved siden af hinanden. De snappede en mundfuld luft og forsvandt igen. Det er det asen af en sælhund, der har bidt noten i stykker, råbte fiskeren. Kan I se hullet der? Skyd det bæst, ellers får vi aldrig fanget pingvinen. Det ordner jeg, råbte manden med bøssen. Han stod i forstavnen af en båd med sin bøsse klar til at skyde, så snart Søren Sæl dukkede op. Du er da en farlig kal, lå Pus ved sig selv. Der må jeg hellere holde øje med. I samme sekund Søren Sæl dukkede op, lagde manden bøssen til kinden og bum, gik skuddet af. Men det ramte i vandet lige foran båden, og manden selv gik på hovedet i bølgerne med et vældigt plask. Det var Pus, der med fuld fart var faret i nakken på ham, men det kunne folk jo ikke vide. De troede, han havde mistet balancen, da skuddet gik af. Alle bådene kom farende for at hjælpe den stakkels mand op igen. Bøssen havde han tabt. Den lå på bunden af havet, så det ville tage tid, inden der kunne skydes med den igen. Folk havde helt glemt at holde øje med Søren Sæl og Pingli. De var dykket ind under bådene og svømmede nu afsted langs stranden. Det meste af tiden under vandet. Næste gang Søren Sæl dukkede op, sad Troldepus på ryggen af ham. Nå, der er du endelig, sagde Søren Sæl. Sikken redelighed. De mennesker blev helt tosset af at se Pingli. Vi var nær aldrig sluppet ud af det net. Min ene fortand bløder af en flænge, det er skidt i stykker, men vi klarede den, lå Søren. Pingli lå ikke, for bådene kom sejlende i fuld fart efter den. Jeg kan ikke lide hverken dit land eller dit vand, sagde den. Tror du, de fanger os? Aldrig, sagde Pus. Når Pus er her, skal du ikke være bange, trøstede Søren Sæl. Jeg tror, min far har ret, sagde Pingli. Hvad sagde han da? Spurgte Søren Sæl. Han sagde, at jeg nok skulle opdage, at det var bedst hjemme. Det er jeg også blevet klar over i dag, lå Pus, men derfor er det alligevel rart at komme ud og se sig lidt om. Jeg har set nok, sagde Pingli. Du vil altså helst hjem, spurgte Pus. Ja tak, sagde Pingli. Det er os, der siger tak, lå Søren Sæl. Nu fik vi da lært den vigtige Steffen Stork, at han ikke altid har ret. Stik I bare af. Jeg skal nok klare mig for det par både. Kom så her, Pingli, sagde Pus, og Pingli svømmede lige op i armene på Pus, der straks svingede sin stav. Farvel med jer, råbte Søren Sæl og viftede med luffen. Et øjeblik efter var Pus og Pingli ved pingvinbugten. Pingli løb straks hen til sin far og bøjede hovedet 3 gange til hilsen. Jeg tænkte det nok, sagde den gamle pingvin, men velkommen hjem. Lad os så høre, hvad du har oplevet. Pingli begyndte at fortælle, men der var Pus allerede hjemme i skoven igen. Alle dyrene lå stadig på skovengen og ventede på ham, og Pus fortalte, hvordan det var gået med Pingli. Det var dumt af ham at stikke hjem så hurtigt, sagde Mikkel Rævs ældste søn. Jeg ville da gerne ud i verden og se mig om. Du snakker, som du har forstand til, lille Mik, sagde gamle Mikkel Ræv. Vi dyr har det bedst, hvor vi er født, og lad os være glade for det. Du har ret, Mikkel, og nu vil jeg også blive hjemme hos jer, sagde Troldepus. Lad os se, hvor længe det varer, brummede Mikkel Ræv.